Ja. Nå, men så er vi lige skovlet sne fra bilen. Så er vi startet på snetur. Klokken er 6 om morgenen eller sådan noget lignende. Og nu skal vi til Sverige på vores første skitur. Vi skal til Isaberg, så vi er på vej. Det er ikke så langt, men cirka en små 400 km eller sådan noget. Så vi skal på vores første skitur, og I får lov at komme med på turen. Så nu starter vi bare lige med en køretur. Det var bare lige det. Velkommen med. Meget flot. Meget flot. Ja. Jamen, fedt. Så skal vi sige et eller andet. Så er vi lige kommet til Isaberg Mountain Resort. Klokken den er 10:30, siger Anna. Så klokken den er 10:30. Og der er flot. Nu skal vi ind og tjekke ind. Og det var meningen, vi skulle have været her. Vi ville gerne have været lidt tidligere, men det tog lidt tid. Man kunne ikke køre så stærkt på grund af sneen. Ja, så tog man nogle pauser og sådan noget. Men ja. Så. Så, yes, fedt. Ja, nu får vi lige lov at kigge, når vi kommer op. Det ser så godt ud. Velkommen til Isaberg. Så det er, der er sådan kort over pisterne. Det er jo så der, vi skal. Og vi er her. Vi er her, ja. Og det er så hytterne, og så er der noget forskellige pister der, op der. Ja, men det kan være, at vi fortæller lidt mere om det senere. Så skal vi også ned og se hytterne. Men så vidt jeg har forstået, er det heroppe eller heroppe omkring, hvor skal lege skibene og sådan nogle ting. Og der er jo ikke så mange bakker, der er åbne, når vi er her lige nu. Men de åbner først. De har faktisk kun den lille og den der åben i øjeblikket. Og så ved jeg, at på fredag åbner de den her og også den her. Og det er fordi, der ikke har været nok sne tidligere til, at jeg kunne åbne. Men ja, det finder vi ud af. Lad os gå ind og kigge på det. Det er spændende. Det er i hvert fald meget flot, det vi blev enige om. Det er super flot her. Hvad hedder det? Ude i receptionen. Jeg kan lige komme ind. Ja.
Ja. Okay. Så er der noget restaurant, tror jeg, eller et eller andet. En reception. Lille kiosk. Hej. Nej. Det er så nok, tror jeg, restauranten til aften. Og toilet. Ja, okay. Fedt nok, mand. Så er vi kommet til hytten. Den er deroppe. Og hvad hedder det? Se lige landskabet. Og man falder i her, der er dyb sne. Det er vildt nok, mand. Altså, der er virkelig... det er virkelig flot. Det er virkelig flot. Det er her, vi bor nu. Og der er glat. Og vi har fået den her hytte, der er heroppe. Og det bliver så sjovt, for nu skal vi op i den. Og hvad hedder det? Vi skal lige have vores ting med. Men vi skal jo igennem. Hvad hedder det? Ja, altså, der er dybt her. Det er fedt nok. Så det er deroppe. Der er man får udfod. Man kan sige, at anmeldelsesmæssigt af stedet her, så kunne de godt lige have ryddet en lille smule her, hvor man skal. Men det er måske noget, man selv skal stå for. Vi havde også muligheden for at få en lejlighed. Og se lige det der. Altså, det er virkelig flot, men altså, vi havde også muligheden for at få en lejlighed, og der skulle vi så ikke gå igennem noget sne. Men det skal man så her. Og nu tager jeg altså ikke nogen sko af lige nu. Men nu kan I lige få lov at se stedet her. Der er dejligt varmt, så meget kan jeg sige. Der er en brændeovn. Jeg ved ikke, hvor der er brænde henne. Det skal vi nok lige finde ud af, fordi det er da hyggeligt. Og så har vi en lille hvad hedder sådan noget? Lille stue, kan man kalde det. Et fjernsyn. Og der er en terrasse. Eller, ja. Og der kan man så låne en grill, hvis man vil det. Ja. Så det ser sådan ud. Hold kæft, det er flot. Jeg synes virkelig, det er flot, de der træer der. Altså, fuck, jeg ved, jeg håber... Ja, man skal bare holde kæft nu. Jeg håber, at det fanger det på billedet, hvor flot det virkelig er. Altså, det er virkelig, virkelig flot. Og der er så meget sne. Altså, det var også det, vi snakker om. Det er minus 10 grader, minus 12 grader. Det kan jeg så ikke vise, det kunne man se i bilen. Ja, hvor stor forskel der er. Vi har sådan set kun kørt 400 km, og alligevel er der så stor forskel. Så er der et lille komfur, køleskab, en opvaskemaskine, og ja, så er der en lille seng. Hold da kæft, den er ikke ret stor. Jeg synes, hun sagde, at den var større end den. Men er der et værelse til? Men det er fint nok, jeg snorker om natten, så behøver vi ikke at sove sammen. Der er så også en lidt... Og så er der et toilet. Det ser sådan ud. Og støvsuger, hvis man ved det. Okay, så der er en seng der. Den er godt nok heller ikke ret stor, men altså... det er fint nok. Så ja, vi vil pakke lidt flere ting ud, og så skal vi op og lege nogle ski. Så vil jeg komme til... Velkommen til Fos. Så vil vi komme til Isaberg. Lillebakken. Det er... Der er mange mennesker.
Kan vi se, hvordan det ser ud? Vi skal ind og lege nogle ski, og vi skal have sådan en skipas. Så hvad så det? Så det er den lille skibakke. Ja, det er den der lille. Og så hvad så? Så er der også en anden lille bakke, der er åben derovre. Ja. Hov, det ser spændende ud. Hvad? Nu er det bare. Det er sgu ikke noget. Jeg faldt kun en gang. Ja. Så kom op. Ja, det er også. Ja, hvor du sej, skat. Du er så sej. Fedt. Børnebakken besejret. Hva? Nå, men jamen, så er vi kommet hjem fra skibakkens første dag. Vi fik ikke rigtig filmet noget deroppe, efter vi havde lejet skiene, fordi at kameraet det løb tør for batteri. Så ja, det var lidt ærgerligt. Det ville vi egentlig gerne bare lige have filmet lidt af. Både den første dag er vi jo nok meget dårlige. Jeg har ikke rigtig stået på... Jeg har stået på ski, da jeg var 15 en enkelt gang, og Anna har ikke stået på ski, så jeg faldt ikke. Anna faldt mange gange. Jo, jeg faldt også en gang. Og det kunne da være meget sjovt at filme, når vi faldt og sådan nogle ting. Så forhåbentlig er vi bedre i morgen, så forhåbentlig får vi filmet lidt af det. Vi fik jo filmet, da vi... Vi fik jo filmet, da vi lejede ski. Nej, det ved jeg ikke, om vi fik filmet. Vi fik slet ikke filmet os selv i hele... Men, vi fik lige filmet lidt af bakkerne der, da vi var der. Vi var over at lege ski, og hvad kan man sige om det? Vi lejede ski. Det var lidt... Det ved jeg ikke. En blandet oplevelse, synes jeg. Det var nok fint nok, men lidt hurtig service, eller speedet up service, kan man kalde det. Egentlig ikke så voldsomt meget service, men det er også lige meget. Vi fik de ski, vi skulle have, og det udstyr, vi skulle have, og det kostede 2.000 kroner for 4 dage, så det var vel fint nok. Men der var egentlig dårlig nok tid til, at vi kunne få lov at prøve støvlerne, om de passede og sådan nogle ting. Det synes jeg måske var lidt kikset. Der er lidt kø på bakkerne derovre, men jeg tænker, at vi kan filme lidt af det i morgen. Nu står den bare på hygge, og vi har en dejlig pejs her, og det synes jeg simpelthen bare er fucking lækkert. Så den får I bare lov til at kigge lidt på. Så lige nu står den bare på afslapning, så skal vi op og spise. Der er en lille restaurant her, og det er det.
Skal vi tage på? Vi skal bestille her. Ja, det tror jeg. Klokken er 8, vi skal op og have lidt morgenmad. Lidt kaffe. Det er meget fint. Så Så er børnebakken besejret. Uden fald. Hvad? Var det ikke sejt? Jo. Meget sejt. Stop. Ja. Sejt, det skal. Sejt. Så er vi besejret i Bøjerbakken, eller hvad den hedder. Det hedder hjerteliften, eller hvad? Nej, det er ikke det. Anna Børnebakken. Skiliften. Ja. Fuck, det var fedt. Det var faktisk ret fedt. Ja, Og jeg faldt ikke. nej, det gør du ikke. Sådan. Så, ja. Ja, det er fint. Ja. Okay. Fedt. Jamen så er klokken, den er blevet 1. Og vi er færdig for i dag. Jeg er træt, men Anna er færdig og træt. Vi har stået på ski i 3 timer nu. Og jeg har faldet mange gange. Anna er faldet mange gange, ja. Men hun har også haft mange gange, hvor hun ikke er faldet nu. Det blev meget bedre. Den sidste, jeg prøvede, det var den der anden bakke, som er lidt stejlere. Ellers så har jeg også kun øvet mig på den der børnebakke. Og det var sjovt på den der er lidt stejlere, det kan jeg mærke. Det er virkelig fedt. Vi skal stå mere på ski, tror jeg. Alt i alt er det fedt. Og så i morgen skal vi over og stå lidt i ski igen. Vi gør det ikke mere i dag. Nu er vi blevet trætte. I morgen ligger der så den her bakke, som vi så er den, vi skal op og prøve en af dagene, som er så, jeg tror den er rød. Hvis de har sådan nogle kategorier, så er der blå og rød og sort og grøn. Og det vi har stået på i dag er grønt. Så det har været vildt fedt. Det har været vildt fedt. Nu skal jeg lige hjælpe Anna med at få en sko af.
Så er vi kommet hjem i varmen og skal lige have en pause fra skiene. Og så skal vi have nogle, hej skat. nogle, svenske flødeskumskager af en eller anden slags. Så ja, skål.
Hej, skat. Hører du slet ikke, jeg siger hej? Nej, det er fordi, jeg koncentrerer mig jo. Du er super koncentreret. Det er godt, skat. Hej. Skat, jeg tænker, jeg går over og tager den anden lige, når jeg kommer ned. Hvis det er okay, bare lige en gang. Er du okay her, bare imens? Okay. Nå, man kan også falde.
Han er stadigvæk. Succes, skat. Vi bøjer bakken. Du gjorde det. Ja, uden drej. Du er fucking sej. Ja, det var. Er du sej, skat? Hvordan føles det? Ja, det går skræt. Ja, Ja, ja. du er så På en sej. egen måde uden drej, så er det. Ja, var det sjovt? Ja, ja. Fedt. Okay. Jeg kan godt dreje til venstre. Ja. Okay. Så holder vi kaffepause. Det her det er en varm kakaopause. Vi sidder lidt udenfor. Man kan også sidde indenfor dernede. Men, og der er en lille café. Nu sidder vi her udenfor. Ja. Skål. Skål med skat. Ja, skål, skat. Jeg er så sej. Du er så sej. Det er dejligt at have noget på dig her. Se. Nu har vi stået på ski i 3 timer. Nu har vi stået på ski. Ja, så nu har vi stået på ski i 3 timer.
Og vi har kun stået over på den der 2 små grønne bakker. Og næste niveau, det er så en blå bakke. Det skal jeg lige tage mig sammen til at gøre. Jeg kan godt mærke, selvom nu synes jeg, at vi føler os bedre på den der Nybøjerbakken, som også er en grøn bakke. Men det er stadigvæk ikke sådan, at man er 100% stabil på den bakke. Den der, det er så den, der hedder Familiebakken. Og den skal vi også prøve på et eller andet tidspunkt. Eller det ved jeg ikke, om jeg skal. Jeg ved ikke, om jeg... Ja, det skal jeg lige overveje. Jeg ved sgu ikke, om jeg kan stoppe igen, hvis jeg kører ned ad den. Ja, men i hvert fald det er sjovt. Og det er også væsentligt sjovere i dag, fordi man begynder at få mere og mere styr på det. Man er stadigvæk meget nybegynder, men man får mere og mere styr på det her med at stå på ski. Og det er jo sjovt. Altså, så bliver det sjovere, kan jeg mærke. Og det er fedt. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde den der... hvad hedder den? Den hedder Dalbakken, som vil skulle være det næste niveau, tror jeg. Og så må vi se, om jeg får bygget noget på den. Det skal man vel næsten prøve. Så det der, det er jo så... Ja, det er så den der hedder Familiebakken. Og det kan godt være, det larmer. Så må vi skrue lidt ned for lyden. Den vej der. Nu skal vi have noget varm kakao. Og det er så lidt for lidt snart. Nu skal vi over have noget varm kakao. Tu pensa alla discesa, la discesa va così, è più difficile. Nereye kadar?